Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, nu sidder vi her med nyt band, og hvad hedder I, Sonny? Jamen, vi hedder The Mumes, og vi kommer fra Musik- og Medieværkstedet i Aarhus. Og nogle af os, som man nok kan se, er fra det gamle Ølpølse og Popcorn Band, og Jacob Jensen Band og Lasse Lindholm Band har det heddet. Men nu har vi så valgt, fordi vi skaber et nyt band, at hedde noget nyt. Og også efter vi har fået Miguel med på bas, som er det nye skud på stammen, fantastisk bassist. Så det er spændende, hvad vi kan udrette af sjove ting der. Det glæder vi os til. Hvor længe har I spillet sammen? Ja, vi er lige startet med at få øvet. Nu skal vi til at øve på nogle nye numre og finde en god repertoire, så vi kan give noget power, når vi skulle spille forskellige steder. Så ja, okay. Hvad er den største forskel på at spille for handicappede mennesker og ikke handicappede mennesker? Er der nogen forskel, eller hvordan? De handicappede er jo så lidt mere, hvad kan man sige, så lidt mere, at der sker noget, der er rytme og din glæde, og der sker noget helt andet. Men jeg synes at det er godt at den blanding af forskellighed, at man kommer ud og spille forskelligt steder, men om det er handicap eller ikke handicap, jeg synes, for mig så synes jeg, at det er fedt at bare komme ud og spille og tage det som en god oplevelse, og det er sådan jeg tænker, hvad fanden. Er det også sådan, du tænker, Sonny, eller hvad? Jamen altså, nu kan man jo sige, at at spille for de udviklingshemmede, det er jo rigtig hyggeligt. Men det er jo ligesom at spille for de, hvad skal man kalde, herre og fru Jensen, ikke også? Ja. At alle er glade, og det er jo det handler om. Ja. Og hvis koncerten går godt, så tror vi også på, at dem, vi har spillet for, har det godt. Ja. Okay. Hvordan fik I ideen til navnet, og hvem fandt på det? Ja, det gør vi i fællesskab. Sådan. Kan du, Jamen, jeg tror, Miguel gerne vil svare på det spørgsmål, måske. Ja, sådan. Eller begynde. Ja. Jamen, du skal jo... Ja. Hvordan fik I ideen til det her? Jamen, jeg tror, vi blev jo meget fælles om at finde ud af det sammen med, hvad det skulle hedde og sådan noget. Så senere end af, så kom det til at hedde Mumes. The Mumes, eller ja. Okay, hvad er det for noget? Altså, kan I sådan komme nærmere ind på, hvad det er? Er det rock, eller er det jazz, eller er det hiphop, eller hvad er det? Det er en blanding af rock, blues, country og lidt pop i det. Ja, okay. Tak for det. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.